Hej alle sammen, tak fordi I kigger med. I dag, når jeg vasker mine børster, har jeg tænkt mig at bruge baby shampoo. Man kan også sagtens bruge en mini shampoo, men jeg synes bare ikke, at mine børster bliver helt så bløde af det. Derudover har jeg tænkt mig at bruge lidt balsam, og det bruger jeg hovedsageligt på de største af mine børster, altså ansigtsbørsterne, og de børster, der ikke er syntetisk hår, altså ægte hår. De her to børster er de to af ægte hår, og de her to er dem af syntetisk hår. Jeg vasker dem ikke rigtig anderledes, udover at jeg bruger balsam på de ægte og den store syntetiske. These three words mean you're getting busy. Whoa, that is. Check it. These three words mean you're getting busy. These three words mean you're getting busy. Whoa, that is. These three words mean you're getting busy. Når jeg er færdig med at vaske mine børster, altså når jeg har skyllet balsammen ud af dem, der er balsam i, er det rigtig vigtigt, at jeg prøver at få alt vandet ud af mine børster. Og det gør jeg ved at lægge børsten mellem mine tommelfinger og mine pegefinger og presse alt vandet ud. Håndklædet mine børster kommer til at ligge på, ruller jeg sammen på den her måde, som jeg viser her, og ligger på gulvet, som jeg viser her. På den måde kan børsterne ligge med hårene nedad og håndtaget opad, og derfor ryger vandet ned på håndtaget i stedet for at ryge ned i vinen og ødelægge børsterne. Hvis man kommer til at gøre det, kan det gøre, at hårene falder af børsten, fordi den er ødelagt, og så har man ikke sin børster sat ud. Det jeg gør her, det er, at jeg tager noget tape, og jeg tager klistret på ydersiden, så jeg simpelthen kan glide tapen frem og tilbage. Og sætter den lige ned under hårene og skubber, som I kan se her, ud på hårene. Sådan så hårene ikke stritter til alle mulige sider, mens det tørrer, og derfor bliver børstens hår siddende og ikke deformet, også når den ligger på den her måde. Jeg gør det med alle mine børster, og det er simpelthen bare et alternativ til at have elastikker rundt om, eller til at have
stof udenom. Jeg gør simpelthen bare det her, fordi det er meget. Sådan her ser det ud, når alle mine børster er færdige. Jeg tænkte, hvis I gad at se mig væk dem alle sammen. Men jeg håber, I kan lide videoen, og vi ses næste gang.